historie. Nationalromantikken startede i 1800-tallet. Nationalromantikken har sin udgangspunkt i Heidelberg, som ligger i Tyskland, og blomstrede fra 1806 til 1830. En række kunstnere ville fremme nationalfølelsen i folket, der startede under Napoleonskrigene og var ved at finde deres rette form. Kunstnerne ville skabe en fælles historie og give folk nogle historier, de kunne referere til. De mest kendte indsamlere var brødrene Grimm. I denne periode er Danmark midt i Englands krigene, som startede i 1801. København bliver bombet i 1807, og Danmark går bankerot i 1813, og derudover mister Danmark også Norge i 1814. Det ser altså rigtig skidt ud. Ofte vender man i krisetider tilbage mod traditionerne. Forfattere som Grundtvig og Oehlenschlæger begynder at skrive om den danske identitet og mentalitet. Altså alt, hvad der er godt ved Danmark. Fælles for fædrelandssangen er, at de er bygget op af et billede om et land, et folk og en historie. Romantikkens filosofi. Begrebet romantik afledt af ordet roman er repræsenteret af en række fantastiske og eventyragtige fortællinger tilbage i 1200-tallet. Romantik er et billede på en drømmeagtig virkelighed, samtidig med at en romantiker er en person, der ikke kan se virkeligheden i øjnene, altså en drømmer eller en fantast. Romantikken kommer som et modspil til 1700-tallets rationalisme. Nu bevæger man altså blikket indad og prøver at finde en egentlig mening med tilværelsen. Det er ikke i realiteterne, at substansen findes. Man ønsker at gribe tilværelsen af følelsernes vej. Dette giver en generel udtryk i kunsten, historien og religionen. Romantikken tog sit egentlige udspring fra Tyskland. Den romantiske grundidé kaldes organismetanken. Hele denne organismen, jorden, mennesket med mere, er guddommelig. Naturen er besjælet af Gud, eller naturen er slet og ret identisk med Gud. I Danmark går romantikken gennem en række faser, der overlapper hinanden og strækker sig fra 1800 til 1870. Fra 1802 til 1807 har vi universalromantikken, hvor det primært er Oehlenschlæger, der er dominerende. Fra 1807 til 1830 er det nationalromantikken, og her dyrker digterne nationale værdier som fædrelandet, sproget, den danske kultur og historie. Fra 1830 til 1850 har vi romantisme. Det er her forfatterne bliver optaget af essentielle grundproblemer af erotik og skønhed. Der bliver lagt vægt på ordets, altså romantiks egentlige betydning. Digtet Danmark, mit fædreland er skrevet i 1850 af digteren og forfatteren H.C. Andersen. Digtet handler, som overskriften fortæller, om Danmark og om H.C. Andersens kærlighed til Danmark. Digtet indeholder 4 strofer med 8 vers i hver strofe. Det er en blanding imellem kryds og omsluttende rim. Der er krydsrim i de første 4 vers og omsluttende rim i de sidste 4, også kaldt AB, AB, C, D, D, C. Hver strofe ender med dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland, som er en konklusion på strofens indhold. Og her ses igen hos Andersens kærlighed til Danmark. Digtet er skrevet enkelt og forståeligt, så alle kan sætte sig ind i det, og for at vise, at det er et særligt dansk digt. Det er skrevet i romantikken og er samtidig et meget typisk romantisk digt med romantiske træk. I digtet er stort set alt fremstillet og fortalt perfekt, som igen ses ved den sidste sætning, der elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Digtet er en slags kærlighedserklæring til Danmark, som blandt andet også ses ved de positive adjektiver, som bliver brugt om Danmark. Det er blandt andet ordene dejlig, frisk, elsker, sød osv. Der bliver også talt meget om naturen i digtet, som igen er et romantisk træk. Det ses blandt andet i sætningen den danske friske strand, som går igen i alle strofer. I sidste strofe med sætningen i grønne øer, mit hjertes hjem hernede, ses det igen. Han gør digtet personligt i sidste strofe, hvor han siger, vores sprog er min moders føde stemme, og som en sød musik mit hjerte. Sangen, der er i et land, er fra 1819 og blev skrevet af Adam Oehlenschlæger. Sangen er i dag Danmarks nationalsang. Der er et yndigt land, hylder Danmark og forsøger at skabe et sammenhold. Sangen taler blandt andet om de positive ting, som f.eks. landskabet, og siger blandt andet følgende: der er et yndigt land, der står med brede bøge nær Salten Østerstrand. Den taler også om fortiden, hvor Danmark var en
stod som en stærk stat, og siger blandt andet følgende: der sad i fordoms tid de harnisk klædte kæmper. Og forsøger på den måde at sige, at Danmark har været en stærk en gang, og det kan derfor blive det igen. Alt i alt forsøger Adam Oehlenschläger med sangen at skabe sammenhold i Danmark og skabe nationalfølelse.